Er I i gang? Ja. Hej så alle sammen, og I skal bare lige vide, at jeg lige startede på YouTube, så måske er jeg ikke særlig god, men... Ja, vi har Jonas, I kan tjekke hans kanal ud, som hedder... Jonas Dan Nielsen. Mellemrum streg, det er jo. Ja. Det er langsomt. Og i dag tænker jeg, at vi skal lave lidt Food Draft Simulator. Nu kommer så. Okay, det var fordi vores fætter og kusine, de er på besøg lige nu. Så nu kommer vores lillebror, vores fætter, som er 2 år. Men jeg tænker bare, hvis vi skal starte draft. Ja, og jeg spiller Minecraft. Ja. Jeg tænker, skal vi ikke bare starte med 3 Ronaldo? Rulle med og jeg jeg kan ikke sige nej til Nani. Dansk hold. Nani. Jeg skal ikke også prøve at optage det der. Jo, Food Draft Simulator hedder det. Ej, hvem skal jeg tage her, Jonas? Hvorfor findes det? Nej, pas det. Jeg kommer lige med noget, så kan jeg også prøve det der. To sekunder inden og så skal jeg trykke her. Og så vælger du højkontrakt. Ja, jeg tænker bare, vi tager... Skal vi tage Pogba? Nej, den skal være det der. Vi tager bare Pogba. Hvem skal vi tage her? Jeg kan ikke navne mig selv godt. Ronaldo. Og så trykker jeg bare på nogle af de andre formationer der. Og så de skal ikke tage vores graded, de skal tage dem, der enten er fra Portugal eller et spansk hold. Du kan også bare spørge mig om hjælp, når der er. Men jeg tænker bare, at vi skal tage... Jeg kan ikke nå de her navne, så vi tager... vi tager bare ham her. Han er ikke så god, men... Kom væk! Okay. Ud af spillet! Men jeg tænker, nu har vi jo en engelsk spiller, så vi tager den her. Så giver det et link til den engelske spiller. Jeg tænker på, at vi bare tager ham her. Der giver et link til Ronaldo, måske. Nej. Der skal kun tysk. Nej, Rodriguez. Han giver et link til Ronaldo. Hvis du tænker på enten, så spiller de for samme hold, eller for samme land. Så jeg kan bare ikke, hvad der er en stil af fodbold. Nej, han er vildt amatør. Ja, like og subscribe den her video. Og jeg må fandme, jeg hører på YouTube. Okay. Norsker, jeg tænker bare, vi tager Sakai. Norsker? Jo, bare Sakai. Jeg tror norsker. Nej, det var der med mig. Ej, Mustafi. Ja, han er den godt. Men jeg tænker, han hjælper, måske så kommer der også en video ud i morgen, så bare tjek den ud, hvis I gider. Men her tager vi bare Philip Lewis. Nej, jeg gør det ikke engang. Jo, der gør det. Det er faktisk en god idé at få flere forskellige hold og så. Nej, det er det ikke. Fordi du skal have links. Du skal have sådan som det der og det der. Fordi det er det, der giver din holds rating. Og selvfølgelig. Hvis du er en dansker. Hvem er det? Ligger. Der er sgu kun sølvaber. Ja. Hvad fanden var det? Det er jo Alves. Der er jo fandme røgalarm i 2 sekunder. What the fuck? Det er Shark. Så crap, jeg har fået her. Jeg har faktisk fået en ting, jeg kunne bruge sådan noget. Fy for helvede. Fy for helvede.
Men det der fyldt hver hæle. Det ved jeg sgu da ikke. Jeg ved ikke engang, hvad jeg laver. Arsenal. Han linker op til der, ikke? Hvad er bro? Prøv at se min armhul. Ej, jeg har ikke skam til. Nej, det må jeg ikke have. Nej, det er fint også. Det er så Hurricane. jeg ved ikke noget af det. Hurricane. God start, Hurricane for crap. Jeg får kat. Hvad er det? Han skal sgu ikke. Tror man bare, fordi han var grim? Ja. Og det er en dansker. Ja, men Jonas Christian Eriksen, dansker, han spiller for Tottenham. Ja, hvis du er på dansker, så er det dansker. Ja, han skal bro. Men husk nu også, hvis I gider, så sig det videre til, at vi har de her YouTube-kanaler. Ja, sig det videre til nogle af jeres venner, så er det... nu. Det er lidt episk video. Ja. Men nu er det Jonas, der taler her. Min tid er lidt mærke. Så det er nogle gange mærke. Sådan er det bare. 5 minutter til last quiz. Ej, hvorfor tog jeg ikke Philip et eller andet? Det ved jeg ikke, fordi du... Gustav skal jeg have. Hvad fanden? Gustav. Ja, der skulle Prøv at se Jonas' video. Vi skal lige se noget reklame. Hvad fanden er det her, David? Hvad fanden er det? Hvilken land vil du have? Nej, det er Tyrken. Jeg skulle da have... Argentina. Ja. Det er godt. Det tager jeg. Hvordan, hvad fanden gør jeg nu? Det skal du bare trykke på New Crap. Fuck, jeg har fået lortespiller, så det koster... Hvem har jeg? Start draft. Kig. Og så skal du vælge holdoptegner. Jeg vil sige, at du skal til at holde. Nøgle. Jeg har nøgle på. Der er kun noget på. Tæl mig. Müller! Thomas fucking Fuck Müller! dig, du gav mig en chance. Vi har Ronaldo og Thomas. Han lugter. Benzema. Ja. Han har fået en af. Jeg har været sexy. Ja, prøv at se. Gulddrengen, jeg har været sexy. Nej. Kraftet med kun... Nej, ham der. Shaka, Kante, Isco skal være. Jeg tror sgu, det var godt, jeg valgte de her franske æggekager her. Der skulle ligne sig franske æsken. Øse. Den er så første. Han er tysker. Nej, han er ikke engang. Og det er Belgien eller også noget. Ja. Det er Belgien. Men bare som I ved det. Husk at like og subscribe. Altså noget pis der, for vi laver ikke outro, virkelig. Jo, okay. Det gør jeg ikke. Kæft, vi har et lortedraft. Ja, det må du nok sige. Jeg har fået Thomas Müller, jeg har fået Isco, jeg har fået Ronaldo. Kæft, det er et lortedraft. Jeg har fået noget, hvor jeg har fået Benzema, og jeg har fået Messi. Hvorfor er der bare ingen information, jeg kan få Messi på? Hold da kæft, man er ikke enig. Hvad fanden er det? Den ligner en, der hedder... Hazard. Ja, den ligner en, der hedder Peter. Jeg skal spørge, at det er mærkeligt. Det er jo meget racistisk. Han skulle få USA ham der. Prøv at se det. Prøv at se de her spillere her. Alle dem, der ser med. Lewandowski, Brahimovic og Suarez. Og et eller andet, man ikke kan se. Ja, han gør det. Jeg. Du snør prøvet på min store mig ikke? What the fuck?
What the fuck, man? Hvad fanden sker det? Det er min femme gået mig. Det kan ikke til min femme. Hør mig med dig på her. Han tror, han er så sej, så han er gået og kigge. What the fuck? Men bare sådan lige ved det her, så tager vi selvfølgelig Bale, og ikke i indform eller noget, der bare Bale. Angriber Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ja. Det er jo for her. Jeg vil have en dejlig fra Belgien, fordi du kan. Nej. Men fanden kan jeg er det ikke rolle, så jeg får det der. Min pik, han har. Jeg ved godt, hvad Han har BVB. BB. Det er så godt. Hvad fanden er BVB? Pikhold. Okay, så tog jeg det. Pogba, Iniesta, Cruz. Magtrisk. Det skal han jeg gøre. Jeg har H og A. Ja. Du har været Sochi. Jeg fatter det nu. Og det kæft, han har højt rated. Det er Messi. Han er grim, mand. Du læste ikke engang, hvad du tog. What the fuck? Han er grim, mand. Jeg tror lige, jeg siger tak. Hvad sker der lige? Han er grim. Ja, jeg har fået Messi og Ronaldo. Hvem skal jeg tage? Messi og Ronaldo? Den bedste. Skal jeg tage højst rated? Ja, sgu da. Det er Ronaldo. Kan jeg få sådan på? Han er grim. Kakao. Okay. Han er grim. Neymar, kan jeg få Neymar? Okay. Kan jeg få Pep? Det er godt for sig. Nigga. Run, nigga. Nigga. Og Pogba! Pogba. Kan I godt høre, at han er dansk, ikke? Han er ude af kontrol. Men pik der han har en pik, der er lige så stor som min. Jeg har været Sochi. Ja, han er faktisk mest over. Sigo og Ramos. Godin eller Sigo. Jeg kræfter ikke for Ronaldo pikke fransk. Pik. Topak. Top pick. Jo, skal vi se, om jeg får en god. Hvem skal jeg tage? Alle sammen er professionelle. Messi, Degi og Ronaldo, Bale, Neymar. Ronaldo. Mit øre klør! Mit øre klør! Harry Kane siger vi ikke nok til. Hazard. Nu skal jeg også lige høre en sang, jeg kan. Jeg kan lide godt dig. Hold din fede kæft. Okay. Okay, Han er ikke en særlig god video. Nej, det ved jeg sgu godt. Det bliver godt med. Min storebror er med til derfor, det ikke bliver en god video. Oh my god! Jonas! Jonas! Og min storebror, han hedder også Jonas, og får en spiller, der hedder Jonas, og det er så. Jeg er åbenbart fodboldspiller. Grim fodboldspiller. Lukas. Lukas. Nej, noget Lucas Way. Jeg går bare til de høje bjørne. Dumt. Ja. Min storebror skød. Sagde hun faktisk også i går. Det er græd. Jeg tror faktisk, jeg ikke noget grimmere. Rabat. Det er mig, når jeg bliver voksen. Så er jeg fandme grim. Du er da professionel fodboldspiller. Ja, altså. Jeg har været sexy. Jonas, jeg har været sexy. Om der er en der hedder... Hør. Vil I lade jeres børn gå rundt med sådan en næger der? Prøv at se, Jonas. Sådan en næger der.